Zack. Super cool. Ja, ja. Det kan du også sætte her en flueben med. Okay, lidt yeah. Vi holder lige håret, så er vi klar til at gå i gang igen. Hvad siger du, Hans Jacob? Ja. Okay. Ja. Vi gør det igen. Skal lige have lidt rotation. Ja, hvem tager så det her kamera? Vi skal rotere. Ja. Kamera? Ja. Og lad din hånd glide ned langs hans skulder. Ja. Kig hinanden i øjnene. Hold blikket, hold blikket. Godt. Og hold blikket nu. Kig hinanden i øjnene. Din højre hånd op på hans skulder. Din venstre hånd op på hans skulder. Kig hinanden i øjnene. Lad dine hænder gå ned langs hans arme. Kig hinanden i øjnene. Tag hende tæt på dig. Og bøj dig bagover, Josefine.